morgenen. Så er klokken 8. Eller, det vil sige, den er 8 minutter over 8. Og det er dag 3. Nu er jeg på vej over på Terry's for at få morgenmad. Og så står den på National, nej, Imperial War Museum i dag. Og National Galleries. Og Tate Modern. Og London History Museum. Om man må filme derinde, det ved jeg ikke. Det finder jeg ud af. Hvis man må, så kan jeg jo følge med. Hvis ikke man må, så bliver det sgu en kort video i dag. Men nu var det vist også langt nok i går, hvad alt det der skete. Men se med, så finder vi ud af, hvad der sker. Hernede og venter på at komme ind på Imperial War Museum, som I nok lige kunne se her ude foran, så står der sådan to kæmpe kanoner, som har været med både i 1. og 2. verdenskrig, og begge to på D-dagen, hvor det var på to forskellige skibe, så blev afmonteret begge to i 1945 efter krigen. Nu sidder jeg så her og venter på at komme ind, de åbner om godt og vel 20 minutter, så skal jeg høre et foredrag om D-dagen her kl. 11, så det regner med, at det bliver rimelig spændende. Så har jeg sat mig herude i solen ude i parken. Der er sådan en kæmpe park her udenfor, hvor der er alle mulige monumenter. Der er også et stykke af Berlinmuren lige herovre på den anden side. Det fede ved museerne i London, det er, at de stort set alle sammen gratis at komme ind på. Så i modsætning til i går, hvor det kostede en fucking formue at komme ind på Londons logisk have, så bliver det her en af discount-dagene, kan man sige. Hvor jeg tror, at der kommer til at se en masse til ret meget billige penge. Det her, det er jo også en af grundene til, at jeg er taget alene afsted til London. Der er jo ikke andre, der gider at vade rundt på museer i halve og hele dagen, bare mig. Hvis jeg havde taget Sebastian og Christine med, så ville de falde døde om efter halvvejs. Og mine forældre, som min mor, hun siger, de har stået udenfor og ventet i 3 timer, mens jeg lige tog rundt den en gang til, fordi de skulle læse det hele og alle de små skilte, der er ved hver eneste ting. Yep, 4 timer senere. Det var helt vanvittigt. Det er sindssygt godt lavet i forhold til, hvad vi ser på museer og sådan noget hjemme i Danmark. Det er så interaktivt. Det er projektorer, det er lyde, det er
modeller af skyttegrave, det er mudder, det er vand, det er ørken, det er alt. Altså det her, det er der slet ikke nogen som helst museer i Danmark, der kan bruge sig med. Så 4 timer senere kom vi så ud. Det er sindssygt. Altså, hvis I kommer over, så Imperial War Museum, det skal I på, hvis I bare har den mindste interesse for historien. Så er jeg på vej mod Museum of London. Lidt forsinket, for at sige det mildt. Sådan cirka 3 timer efter, at jeg har måttet ringe. For da jeg kommer ud, efter at have optaget den sidste video, lige foran War Museum, så får jeg at vide fra banken, at der er nogen, der har brugt mine kort i Sydengland, i Maidstone og Ashford, i en Boots-butik. Det er sådan en apotek, ligesom Matas-agtigt. Ja, det er jo så lidt spændende, i og med, at jeg har mine kort her. Og de er blevet brugt fysisk i butikken. Så der er nogen, der har klonet dem inden for det sidste døgn. Så nu er alle mine kort spærret. Så nu kan jeg kun bruge kontanter. De kontanter, jeg har på mig. Så det har lykkedes dem at bruge det samme beløb i 2 forskellige butikker 3 gange. 292 pund per gang. 3 gange. Så det er spændende. Så nu står jeg med de kontanter, jeg har, og ingen kort, og i London. Så det er spændende, men lad os se, hvor sjovt det bliver. Så Museum of London, og hvis man kan give stjerner til en skuffelse, så var det i hvert fald 5 ud af 5. Det var helt vanvittigt, så dårligt det var. Nej, det var værre end kunsten derhjemme. Det siger alligevel noget. Nå, det er da altid, når det ikke koster noget at komme ind til, kan man sige. Nu er det jo så, nu er jeg lidt på den her. Nu kommer jeg i hvert fald til at gå en masse rundt i London, fordi problematikken ligger i, at efter at jeg blev nødt til at spære alle mine kort, så kan jeg ligesom ikke rigtig putte på flere penge på mit Oyster-kort. Jeg lige skal have en kop kaffe oven på det der med kortene. Så har jeg nærmest bestemt mig for, at det skal ikke lov til at lægge en dæmper på, på turen. Men det er bare lidt svært, for jeg kan ikke booke til The Shard. Jeg kan ikke booke noget som helst. Jeg kan ikke engang verificere min flybillet hjem. Hvilket jeg skal gøre med det kort, der er spærret. Så nu må vi se. Jeg skal da bare arbejde tirsdag, tror jeg. Ja, heldigvis så er transporten til båden det her bukke. Men jeg tror bare lige, at jeg skal have en kaffe. Så bliver det helt bare nødt til at gå, som det nu går. Så på med vandene og ud og opleve London. Economy class. Jeg er ikke inde for. Nu går vi over og kigger
på nogle bygninger, et eller andet. Kom, smutter vi. Humor skal der alligevel lige være i dag. Der har lige stået en svensk journalist lige herovre og fortalt, at han rapporterer fra London Bridge. Det der, det er ikke London Bridge. Det der, det er Tower Bridge. London Bridge. Den ligger derhen. Det blev jo så en rimelig okay dag alligevel. Går ned ad den meget velkendte vej, New Kent Road. Efterhånden gået her nogle gange en tid og boet her. I morgen står den på HMS Belfast, efter jeg har været i House of Parliament. Simpelthen politi overalt herovre. Når jeg var House of Parliament i morgen, så skal jeg ud og se HMS Belfast. Det er det der store skib, der ligger midt i Themsen. Skal jeg ud og se i morgen. Efter House of Parliament, så må jeg nok ikke må filme inden. Det tror jeg ikke rigtig, man må derinde. Men så skal jeg så mødes med de andre i morgen. Aften på The Shard til drinks og ting og sager. Det var det for i dag. Klokken den er 10 minutter over 9. Jeg tror lige, jeg går hjem og sætter min powerbank til opladning. Og så tror jeg, jeg går op og finder mig en Guinness eller et eller andet, så det kan sove godt i nat. Det var det. Vi ses i morgen. Hej hej.